icon omfatter et sortiment af forskellige husholdningsapparater, som takket være deres store tydelige displays, kan bruges af både normalscene og personer med moderat nedsat synsevne. Der er blandt andet en badevægt, et stuetermometer, et stegetermometer, et målebånd og en køkkenvægt. Som det ses her, har alle apparaterne et tilforladeligt formsprog. Designet er ikke noget, der lyser langt væk af at være et synshjælpemiddel men det, der gør dem brugbare for selv helt blinde personer, er den såkaldte Icon-fjernbetjening. Denne fjernbetjening kan dels læse højt, hvad de forskellige apparater viser, på indtil videre 10 forskellige sprog, herunder naturligvis på dansk, og dels føjer den nogle ekstra funktioner til apparatet. Lad os tage badevægten som et eksempel. Her kan stemmen i Icon-fjernbetjeningen fortælle, hvad vægten viser, men for badevægtens vedkommende kan den også omregne den aflæste vægt til et BMI-tal. Iconfjernbetjeningen byder også på en række mere generelle funktioner, uanset hvilke apparater i serien man bruger den sammen med. Der er et ur, som siger både klokkeslættet og datoen, og der er et talende køkkenur. Og så kan man indtale beskeder om ting, man skal huske, som så kan afspilles senere, når man får brug for dem. Der findes også en anden type hjælpemidler til Icon-fjernbetjeningen. I skikkelse er sådan nogle moduler, som man sætter direkte i toppen af fjernbetjeningen. Dette modul er en farve- og lyssensor, som er rigtig fikst til at sortere vasketøjet eller finde det rigtige tøj i åben. Og med lyssensorfunktionen finder man nemt og hurtigt hen til vinduet eller til den lampe, man ikke fik slukket. Kort fortalt Icon-systemet byder på super fleksible hverdagsløsninger til husstanden med synsevner overalt på skalaen fra fuldstændig blind til falkeblik. Tak fordi I kiggede med.